valgt laidback udespan på grund af de helt åbenlyse fordele, der er til, at den skal bruges primært til udlejningsbranchen. Og her er der helt klare fordele, hvor den er selvdrænende, hvilket gør det meget nemt for rengøringsfolkene, når de skal klargøre den til de næste hold gæster. Så har jeg selvfølgelig også valgt den på grund af, at den er frostsikret, og betjeningen er gjort meget simpel. Det vil sige, at gæsterne tager selv et aktivt valg om, hvorvidt at de skal bruge den ved at trykke på en knap. Der er 3 knapper, de kan ikke lave så meget forkert. Så har jeg også haft fokus på, at den er frostsikret, hvilket gør det bekymringsfrit for mig, når jeg sidder et stykke væk og ikke skal tænke på, om den bliver frostsprunget. Jeg har helt klart oplevet, at der har været øget interesse for huset, efter at udespanen den er blevet installeret. Og det, der også bekræfter mig i det, er, at rigtig mange af gæsterne kommer med feedback, og når de anmelder huset, så er det ofte, at de nævner, at udespanen er husets highlight, som tyskerne kalder det. Jeg vurderer, at laidbacken er pengene værd. Jeg synes, at den opfylder de behov og det, som jeg har sat som mine prioriteter. Og skal man have noget ordentlig kvalitet, så følger prisen som regel også med. Men jeg synes faktisk, at pris og kvalitet går fint hånd i hånd her. Så jeg er meget tilfreds med udespanen. Når vi selv er her, så bruger vi helt klart laidbacken, da det er en luksusoplevelse, som vi gerne selv også vil have med. Så vores børn og os selv, vi bruger den stort set hver gang vi er her. Jeg vil helt klart anbefale, hvis man står og skal købe et udespa, og specielt hvis det skal bruges til udlejningsbranchen, så vil jeg helt klart anbefale laidback udespaen, hvilket jeg også allerede har gjort. Og det har jeg gjort simpelthen af de åbenlyse fordele, der er ved den. Robustheden i den, den er godt isoleret, den er frostsikret, den er nem at rengøre, den er nem at betjene, hvilket er et kæmpe plus for gæsterne. De kan ikke komme til at lave noget forkert. Personalet hos Velmor er ekstremt service-minded. De er lynhurtige til at få tingene til at ske, hvis der er noget, der skal løses. Så et kæmpe cadeau til dem også herfra.